Halløj derude, og velkommen til kanalen. Det er efterhånden rigtig længe siden, jeg har fået lavet en video til YouTube, men nu synes jeg, det var ved at være tid. Og nu er det jo ikke fordi, jeg ikke har lavet noget indhold, skulle jeg lige til at sige, i mellemtiden. Og det har jeg selvfølgelig lavet ind i Facebook-gruppen, som man kan se her. Navnet er Den Almindelige Far. Der er efterhånden kommet 1100-1200 medlemmer, og der er jo rigtig med dejlig med aktivitet i løbet af ugen. Man kan se, der sker lidt herinde, både med gratis analyser og noget debat og hvad vi ellers har fået op. Så det er simpelthen der, jeg har brugt størstedelen af tiden på det seneste. Jeg vil selvfølgelig i fremtiden gerne kunne lave nogle flere YouTube-videoer. Det tager en lille smule længere tid end at lave de andre analyser, så der skal selvfølgelig også være plads til det. Jeg har valgt i dag at lave en video omkring EV-markedet, i hvert fald nogle af de kinesiske, altså de her electric vehicle aktier, som egentlig bare de sidste dage er stukket fuldstændig af. Det man kan sige om de her aktier, det er, at jeg ser ufattelig mange, der spørger til, at det her er en god case, er det for sent at hoppe ind i den her aktie. Jeg har ikke svaret til jer, men jeg vil ligesom lægge det op til jer selv og sige, hvis I sidder og kigger på det samme, som jeg gør nu, vil I ligesom mene, at det var et godt køb. Så jeg kommer ikke i den her video med et for og imod, og hvorfor skal I købe, og hvorfor skal I ikke købe. Jeg vil bare vise jer, hvordan jeg sidder og kigger på graferne. Den første aktie, vi skal have fat i, det er NIO, og det er vel den, som startede hele ræset på det kinesiske elmarked. Og det man ligesom kan sige her, det er, at vi har jo herhen omkring en relativ flad kurve. Der skete egentlig ikke noget overhovedet faktisk, meget få udsving. Og så kan man ligesom se, at volumen den blev femdoblet her, og så er den ellers bare taget fart. Om det var regnskabet her omkring, der ligesom startede det hele, det skal jeg ikke kunne sige, men der skete i hvert fald ikke særlig meget. Siden maj, slutningen af maj faktisk, og til dags dato, jamen så er aktien taget 1400%, så havde jeg kigget på før. Som udgangspunkt skal man jo allerede kigge på, at en aktie, der er steget 1400% på så kort tid, er der noget, altså er der hold i den her case til, den skal kunne stige 1400%, er virksomheden 1400% mere værd, end den var herhenne. Har de en 1400% bedre omsætning, vækster de noget, der kunne svare til ca. 1400% osv. osv. Det er simpelthen de fundamentale ting, jeg snakker om her, der måske skal være på sin plads, inden man vurderer om 1400%. Er det realistisk stigning, eller er den har måske lige fået nogle lidt for mange procenter. En anden ting, jeg vil kigge på, det er hernede omkring, hvor vi kigger på ASI'en. Jamen der kan man se, hele det stykke her har den været ganske overkøbt. Så man kan se her, balancerer den et sted mellem 70 og 80. Og dermed ikke sagt, at den ikke kan stige mere, selvom den ligger i 70. Det kan den selvfølgelig sagtens. Den kan bare aftage, så det ikke er så meget, og så vil den stadigvæk kunne køre på de her høje blus. Jeg vil dog sige, at når du har en aktie, som stort set siden 13. oktober, 14. oktober, har været i mere eller mindre konstant i en overkøbszone, så er min erfaring i hvert fald på det, jeg ser på nogle forskellige charts, at på et eller andet tidspunkt i nærmeste fremtid, så går luften af ballonen. Og det, der ligesom sker i de her aktier, der er steget så meget, det er, at når trenden vender, man kan sige, det gjorde den så faktisk lidt her, selvom at det ikke var vildt, der begyndte folk at købe op igen, den har stadigvæk meget hype. Men når trenden for alvor vender heroppe på toppen, så er det altså ærgerligt, du har købt dig ind heroppe omkring, fordi så kunne jeg godt forestille mig, at den ligger hernede omkring en 36-40 stykker, hvis ikke endnu længere nede. Fordi så begynder folk at tage profit, den begynder at tabe rigtig meget momentum. Folk begynder måske at panikke lidt, i hvert fald de mindre investorer begynder at panikke lidt. Der er rigtig mange stop loss, som begynder at blive triggeret, og så har du ligesom hele problemet, fordi så bliver du fanget heroppe. Og så kan man sige, så er der jo mange, der mener, jo, men jeg køber selvfølgelig som langsigtet investering, så det betyder ikke så meget. Men vi skal nok alle sammen være ærlige at sige, at det er en lille smule ærgerligt at starte en langsigtet investering med minus 40%. Så derfor er mit bedste råd, når man kigger på sådan noget som det her, der er tålmodigheden, og det er ikke at købe på det, der hedder FOMO, altså Fear of Missing Out. Det er måske det der, hvor man skal være stærkest. Det her, var kort omkring NIO. Man kan sige, at den er jo stukket af for stort set samtlige glidende gennemsnit, du har hernede. Selvfølgelig kan man se på CMF, at køberne har overtaget. Det giver næsten let sig selv. Der er dog ikke nogen tvivl om, at med det samme den her begynder at pege en lille smule nedad, jamen så gør den her det samme meget hurtigt. En anden aktie, jeg vil kigge på, den stiger noget, der ligner 13%, 13,61. Og det skal ikke være nogen hemmelighed, at det her, det er jo
Ja, altså teknisk kan man sige, der er jo ikke så meget at kigge på. Der er noget historik tilbage fra 30. juli, og her har du igen en stor stigning. Du er jo ikke i 1400%, men du er ude i noget, der ligner 200, så vidt jeg lige husker på stående fod. Du er her lidt i samme case med en ASI, som, ja, den er 84, den er langt over, altså over de 70, så er den overkøbt, og det vil sige, så burde en normal aktie, og nu siger jeg normal, fordi det her, det er jo drevet af hype langt hen ad vejen, drevet af en kæmpe interesse lige pt. Men lurer mig, om vi i nærmeste fremtid ikke ser, måske at de her aktier lige skal have en puster, og så er spørgsmålet jo måske ikke om de dykker, så er spørgsmålet hvor meget de dykker. Om det kommer nu, om det kommer om en uge, om det kommer 14 dage, det har I lige så godt et svar på som mig. Jeg vil være mere tilbøjelig til, lad mig sige det sådan, at hvis jeg skal købe en aktie som det her, så vil jeg have en som NIO, den har noget historik. Historikken for mig på et chart er alfa og omega. Man kan sige, jeg har jo på mit chart har jeg det glidende gennemsnit på 20, 50, 100 og 200, og man kan sige, eftersom aktien ikke har været på markedet så længe, jamen så har jeg kun to, og det vil sige, det er 20 dages og 50 dages glidende gennemsnit, og det er simpelthen ikke nok, fordi så mangler jeg mine indikationer at sidde og kigge på. Man kan sige, det der er lidt interessant, det er, at du har et tidspunkt som det her. Prøv at se forskellen på, at du har faktisk en stigning her på 27%, og så har du en dag efter, som faktisk falder under 2%, men du har et seriøst knæk på dine køber kontra sælger hernede. Altså bare på minus 2%, der var der et kæmpe overtag til sælgerne, som fik fat i aktien. Og det er jo så vel mærket, at du egentlig kun falder 2%, og så stiger den igen på de 14. Så vil jeg gå videre til Xpeng, som jo har fuldstændig samme datasæt, skulle jeg lige til at sige, som lige AutoHop. Den er hamrende overkøbt i 85, den stiger 22% i dag. Du har stort set ikke noget historik at tegne det på. Der kan man sige, her har du lidt mere historik, men noget som det her er jo noget, som for en teknisk analytiker, eller i hvert fald en, der kigger på charts, til at blive bange allerede meget hurtigt. Du har en RSI på 92, og hvis det var muligt at shorte sådan en aktie som den her, så er mit bedste bud, at det kan du sagtens gøre nu, fordi den skal nok komme ned på et tidspunkt. Og det er nok ikke et spørgsmål om der går 14 dage, det er nok mere et spørgsmål om det går en uge. Fordi man kan se her igen, du har en stigning her på 20%, og du har 30%, og du har 45 her. Ikke? Det er jo vanvittige stigninger på kort tid. Mange af de her kan godt være drevet af hinanden, det vil sige, når den ene EV-aktie stiger, jamen, så gør de andre også mere eller mindre, fordi så finder man alternativer. Hvis man nu synes, at NIO er blevet for dyr efter 14% stigning, jamen så kigger folk ned i de her mindre aktier. Dermed ikke ens betydning med, at casen er lige så god, som den er NIO. Jeg vil sige, stadigvæk den største EV-aktie efter min mening er Tesla, og det jeg synes, der gør Tesla unik kontra de her, det er selvfølgelig, at de var først på markedet inden for det her electric vehicle. De har nogle flere ben og nogle flere måder at tjene penge på. Man kan også sige, når du kigger på sådan en aktie som den her, den stiger fuldstændig vanvittigt, og den har egentlig kun en market cap på 240 millioner. Altså chancen for sådan en aktie som den her kan gå konkurs er kæmpestor, og der er ingen tvivl om, at sådan noget som det her, det er det jeg vil kalde pump and dump. Daytrader, der pumper en aktie op, og så på et eller andet tidspunkt, så crasher den her ned bagved. Og der er det altså en lille smule ærgerligt at hænge fast heroppe omkring de 10. Så kan man kigge lidt i en anden genre, og det er inden for, det er Blink, som laver ladestationer. Og det er jo klart, at nogle gange så skal man jo kigge på de her underkategorier til EV, fordi et af dem, der laver bilerne, men der skal selvfølgelig også være nogle ladestationer, og dem laver de jo langt hen ad vejen ikke selv. Jeg mindes faktisk også, at der er nogle af dem, som ikke har deres egne fabrikker, men det må man selv lige undersøge. Her har du fuldstændig samme case. Du har en RSI på 90, og jeg tror faktisk aldrig, jeg har set noget, som er over 90. Så vi er lige på vippen til noget, jeg må sige, som er fuldstændig vanvittigt. Man kan også sige, bare på dagen har den været heroppe omkring de 32, og det har den simpelthen ikke kunne holde, så falder den. Og der kan du se hernede omkring, det er lidt tændt, det der kommer op. Men man kan se, at pilen begynder allerede at pege nedad her omkring. Så det tyder lidt på, at når sælgerne først kommer til, så går det relativt stærkt.
jeg vil næsten ikke sige mere omkring det, for jeg synes mange af de her charts, hvis man kigger på i hvert fald specielt øh, de sidste her, de sidste 4 her, så ser chartsene næsten identisk ud. Du har en RSI, der er meget, meget oversolgt, eller undskyld, overkøbt næsten til helt op over skorstenen. Så jeg vil ikke kunne se de her, de kunne fortsætte op. Og nu ved jeg godt, nu sidder der formentlig nogen derude og siger, jo, men det fundamentale i de her er stadigvæk super stærkt. Man skal bare huske på, at når en aktie den stiger, nu er NIO som måske ikke det bedste eksempel, men lad os nu sige, at de her EV-aktier i snit et sted mellem 200 og 500% inden for de sidste 6 måneder. Så synes jeg jo, det er vigtigt, at man tager 2 skridt tilbage og kigger på de her virksomheder og siger, okay, er casen omkring virksomhederne, de individuelle cases, er de blevet 200-500% stærkere? Eller i hvert fald, er der noget, der skulle ligesom være årsagen til de her kæmpe stigninger? Det skal ikke være nogen hemmelighed, at der sidder 4 mennesker og hyper en aktie ind i en aktiegruppe på Facebook. Det er en af de dårligste cases og dårligste eksempler, man skal købe ind på. Man skal altid forholde sig kritisk til sådan nogle grafer som det her. Og når folk de sidder i Facebook-grupper og spørger, at det her er for sent at købe ind, så er det jo altid et vidt begreb, fordi er det et spørgsmål om det er for sent at købe ind på 6 måneders sigt, eller et halvt år, eller 5 år, eller 10 år. Hvis du spørger mig, om det er for sent at købe ind på 10 års sigt på nogle af de her aktier, så vil mit bedste bud være, at det er det formentlig ikke. Spørger du mig, om det er et godt køb på den korte bane, så vil jeg sige, der er mere i tvivl, fordi jeg kunne godt forestille mig, når de her de ligesom lander igen, så er der altså mange procenter, der skal hentes tilbage. Og man skal huske på, jo mindre aktier, sådan noget som det her, vi er ude for penny stock niveau, men du er stadigvæk nede i mikrocap næsten. Og det gør også, at der er bare nogle store udsving i aktier. Ja, man kan se, at der stort set ikke været noget volumen hernede omkring. Den har knap nok haft 1 million i volumen, og så stiger den lige til 41 millioner her. Det er altså det klassiske, og så må man gerne komme efter mig bagefter, men det er altså det klassiske eksempel på en penny stock, som laver det her penny stock move, som jeg plejer at kalde det. Altså aktier, der stiger fuldstændig vanvittigt, og på et eller andet tidspunkt, så dropper den ligesom herned. Og så kan man sige, hvor vi så lander, det er jo et godt spørgsmål, men jeg kan næsten allerede skrive under på, at den kunne godt tabe de første 20, 30, 40%. Og det er jo en lille smule ærgerligt at starte på det niveau. Nu ved jeg godt, at jeg sagde, at det skulle handle om electric vehicles, men jeg synes egentlig, vi lige kan tage SAS med. SAS er jo lidt i en anden branche og lidt i en anden stil, men der kommer rigtig, rigtig mange spørgsmål til både SAS og Norwegian også. Der skal jo ikke være nogen hemmelighed, at Norwegian har rigtig, rigtig store problemer med at de er ved at gå konkurs, og det er jo klart, der er ikke nogen, der flyver, i hvert fald meget, meget få. Og det gør også, at de flyvirksomheder, som ligesom kan holde sig på vingerne, hvis man kan sige det på den måde, de vil formentlig være de, som overlever, men også kan se konkurrencen blive mindre. Jeg vil ikke sige, at SAS er et dårligt køb, hvis man er villig til at tage en kæmpe portion risiko. Så synes jeg, at hvis man nu engang føler for, at man skal eje en aktie som SAS, at det eneste, man måske bør overveje, inden man ligesom hopper ind i en aktie som det her, det er, hvis man kigger ud i verden, så er der flere og flere lande, som begynder at lukke stille og roligt ned igen. Flytrafikken er lige så dårlig, som den har været det seneste år. Hvordan er udsigterne til næste år? Forventer SAS, at man kommer til at flyve fuldstændig samme niveau som før corona? Det tvivler jeg stærkt på. Jeg tror også, der er mange forretningsrejsende, som kvæg de har været tvunget til at finde andre måder at holde deres møder på osv. Lad være med at flyve så meget, som det gjort før. Så man kan sige, at der er mange ting i min verden, som gør, at SAS ikke er det samme værd, uagtet om vi får en vaccine, og de begynder at flyve igen. Man kan sige, at ydermere har de jo udvandet aktien en del med at lave et split. Man kan sige, at den tager en lille smule op her, og ja, du kan nok godt hente nogle procenter her, fordi den har været dumpet helt ned i stort set ikke eksisterende. Men casen, lad mig nu sige det på den måde, er casen ikke meget bedre nu, end den er om 6 måneder, så er jeg lidt i tvivl om SAS de overlever. Man skal huske på, at de her er langt hen ad vejen støttet af staten. Norwegian får ikke mere statsstøtte i Norge for eksempel.
Og det er derfor, de faktisk har erklæret sig næsten konkurs nu, ikke? Så vær meget opmærksom på en aktie som det her. Jeg vil aldrig nogensinde anbefale at købe jer ind i sådan en aktie her. Der er så mange både i havnen, at jeg ønsker egentlig ikke at købe den, som tager vand ind. Det vil være en lille smule dumt i min verden. Men igen, det er op til de mennesker, der nogle gange skal kigge på det. Jeg tror, det var alt for nu. Jeg vil selvfølgelig sige tillykke slutligt til de, der sidder og har nogle af de her aktier i porteføljen. Teknisk er der ikke noget, som skulle indikere, at de skulle fortsætte. Lad mig sige det på den måde. Teknisk er der tværtimod noget, der viser, at det her det er helt ude af normale proportioner, og man skal nok formentlig, hvis det havde været mig, ville jeg tage profitten nu, og så sige tak for den her gang. Lad os lige se, hvor vi ender på dem alle sammen, når vi nu engang lander igen. Jeg vil lige igen slå et sidste slag, for at vi lige ham der væk. Sidste slag for Facebook-gruppen herinde, det er altså her, jeg bruger størstedelen af min tid. Det er her, der er daglige opslag osv. Så er man ikke allerede medlem ind i den her gruppe, så hop lige ind og kig. Det var vist det hele for nu. Kan I have det godt. Hej.